løberne været ude i 13 minutter på de længste ruter. Og nu har vi fået alle vores spurtpræmier båret op. Og så skal vi også have en spurtpræmiepige eller dreng til at uddele. Mange spurtpræmier. Ja. Jeg har lige fået at vide, at sponsorpræmier, dem er der rigtig, rigtig mange af, så derfor vil jeg ikke gå nogen af dem igennem. Der er sponsorerne. Vi har Nordea, der giver løbetrøjer. Vi har Rabel Sko, som giver gaver. Fleur giver gavekort. Seeds giver to gaver. Paris og mig, der giver gaver. Spar Nord, Henrik Førsnes, Landerbank. Det er Handelskassen Hobro. Det er Bollestrup Golfcenter, Stark Hobro, Nykredit. Dansk Metal, det er FOA, LO, Fagbevægelsen giver, 3F, det er HK, Nordjylland, Intersport Hobro, Plus Office og Bolden Fun. Og vi har cykelbutikken, vi har Palais Cykler, Klebutikket, der kan man få nogle hårde produkter, det var ikke en klipning. ND, vi har Mogro Design, Sportmaster, Expert, Kop & Kande, Beyond og Matas. Din forsøger, Botex, Vallehuset, For You og Torben E. Møller, Dotter Fabrien, Butik Gitte, Louis Nielsen, Østjysk Bank og Danske Bank. Så har vi Kiwi i Hobro, det er Superbest, Lydlab og Fragtmanden, Eventbasen og XL Hobro. Og vi kan forvente, at de første løbere kommer i mål om cirka 6-7 minutter, og det er jo den korte rute, dem der har grønt nummer. Og den lange rute har nu været ude i 16 minutter, så de har løbet omkring 4,5 km, dem der har løbet hurtigst. Ja, og vi har også præmier til de bedst udklædte mænd og kvinder, drenge eller piger. Så går der kun omkring 5,5 minutter, så har vi den første i mål. Der går folk rundt i løbesko nede foran, så vi løber, det forstår jeg ikke.
kan se, at formanden for HIK, han også kommer herned i Julesgård. Han har nok tømmermænd stadigvæk, så han løber ikke i aften. Det er ikke sådan at rykke op i Superligaen. Vi havde jo håbet at se holdet i aften selvfølgelig løbe, men man skal have god kondition for at spille med i Superligaen, så vidt jeg husker. Og I skal huske, at på søndag, der spiller de jo sidste kamp, hjemmekamp. Undskyld, det er mandag, siger Julesgaard. Det er mandag, man skal møde op og støtte Hobro IK i deres sejrsdans og champagne. Og der er fest og musik ved startøen, hører jeg. Det er simpelthen ud fra stadion, der er musik og fest bagefter. Og vi håber selvfølgelig, at de slutter af med en sejr på mindst 5-0. Så går der ikke lang tid før de første er i mål. Om cirka 2 minutter skulle vi gerne se den første løber. Og dem på den lange rute har været ude i 20 minutter nu. Det vil sige, at de har løbet omkring 5,5-6 km, dem der løber hurtigst. Og på den lange rute kan vi sige, at det er lidt specielt i år. Der har vi en blind løber afsted med en hjælper. Så det vil blive rigtig sjovt at se, når han kommer i mål. Og det er en løber fra Åndsild Idræts Efterskole, som er en efterskole, som også tager imod løber med synshandicap. Så går der under et minut, men han er den første løber i mål. Har du nummer 418 liggen i den vogn der? Og der kommer første præmien kørende. Nu kan vi lige ane den første løber, han kommer. Og det er den, vi lige vil sige, den sædvanlige vinder. Han har igennem mange år kun deltaget på den korte distance. Og han kommer op fra Viborg-kanten. Giv ham en hånd. Den første løber, der kommer i mål i år, et fyrkantløb. Og kan vi lige få en spurt? Var det en god tur? Det var en fin tur. Hvornår skal du prøve at løbe lidt længere rute? Ja, der har du kun luft til 3,6 km. Godt. Hans begrundelse for at løbe den korte rute er, at han løb maraton for kort tid siden. Det er en godkendt undskyldning. Og der kommer to løbere nu, og de spurter. Og giv dem en hånd. Det er nogle af de unge løbere. Ja. Det er super flot løbet, og det er Åndsild Idræts Efterskoles. Og det var nummer fra Markus Halle fra Åndsild Efterskole. Og nummer 3 der kommer ind, der er Christian Hansen fra Himmerland Centret Idræts Efterskole. Så I repræsenterer skoler på fineste vis. Vi kan oplyse på, at den Svend Erik Davidsen... Og kan vi så få en spurt nede bagfra? Og det er Steffen Kær, kan jeg se, der kommer der. Jeg synes, at nummer 413 skal have en spurtpræmie. Han gjorde sin
Og den første kvindelige løber kommer i mål nu. Stefan Kjær, han kom ind på 14.09. Ida. Og det var Ida, der kom i mål. Tillykke, Ida. Du kommer ind på 14.18. Og nu kommer løberne i en lind strøm ind imod mål. Der kommer en løber, som ikke er særlig gammel, i hvert fald nu, iført en grøn trøje. Det skulle vel ikke være Niklas O, tror jeg, der. Med nummer 356. Kom så, Niklas! Kom så, Niklas! Kom lige, Niklas! Og 388 har også fået en spurtpræmie. Han går op til de unge piger. Og Niklas Overgaard, han løb på 15.05. Og der var en ung løber mere, der kom ind over målstregen. Og det var Malte, der kom ind der. Og Malte, han løb på 15.14. Så kom der en efterskolelærer i mål også. Det var Kim. Og det var Hobro Efterskole. Kan vi lige få et spurtopgør deroppe mellem de to der, mellem nummer 427 og 401. Hvem kommer først? Det blev 401. Og 401 får en spurtpræmie af de unge damer fra Valdsgård Gymnastikforening. Og endnu en ung løber kommer ind, kan vi se der, med 487. Det er dejligt, at løb også tiltrækker de helt unge mennesker. Ja, Lasse. Kan vi få en spurt nede bagfra mellem de to løbere i hvidt? Og de er tvillinger, siger rygtet. Der er synkron løb. Og han er lige ved at falde. Og det blev 533, der kom først. Tror vi nok. Der skal måle et foto til. Og vi husker lige her efter løbet her, der er der frugt og vand. Hvis I trækker lidt ned mod på Café K, så er der frugt og vand derinde. Og nede ved Nykredit ad, er der også vand selvfølgelig. Og Nykredit er jo hovedsponsoren for løbet her. Og der kommer flere unge løbere nu. Oplyse, at Bo Langberg, han løb på 17 ren. Han er nummer 3 i hans gruppe. Og vi kan også snart forvente, at de hurtigste på 7 km nærmer sig målstregen. Og kan vi få en spurt dernede? Jeg synes, at 529, han skal have en spurtpræmie. Han kommer i blå trøje der, og der kommer nogle dame hen til dig nu. Og det er Emil Woods. Og Emil Woods, han er løbet på 17.35. Og det er flot af alle jeres små, der kommer i mål. Og der kommer, jeg tror, det er far og søn, der kommer der sandsynligvis. Og sønnen vinder. Alderen er indhentet dig. Og så kom Stine ind. Stine, hun er medlem af den lokale løbeklub. Og har haft en rigtig god træner gennem mange år. Vi må snart forvente, at den første løber på 7 km nærmer sig målstregen. Og nummer 98, hun skal lige have en spurtpræmie. Nummer 98, og hun puster. En ung efterskolepige. Og der spurtes nede bagfra. Det går rigtig hurtigt. Det er nummer 125, ser du ud til. Jeg synes,
125 skal have en spurtkrænke. Du kommer herop. Og du får en sportstaske til dit svedige løbetøj. Og vi kan sige, at 7 km har været ude 22 minutter nu, så det kan ikke være ret længe inden den første for den mellemste rute kommer i mål. Og vi vil meget gerne se nogle spurter her til sidst. Det kan ikke passe. Jo, 509 får en spurtpræmie. Jeg gætter på, at det var mor og datter. Kan vi få en spurt ned bagfra? Vi vil gerne have med vores præmier, jo. Jeg synes, 411 har gjort det fantastisk. Han skal have en spurtpræmie. Det er dansk stål. Begge hendes døtre kom før hende. Nu kan vi så sige nogle af alle de sponsorgaver, vi har i år. Nu er der et lille ophold her. Vi har en hel masse sponsorgaver. Og vi har nogle, der er fra cykelbutikken. Vi har fra Palæscykler, Klimoteket, AND, Morup Design, Sportsmaster, Expert, Kop & Kande, Beyond, Matas, Din Frisør, Rotex, Brillehuset, For You, Torben E. Møller, Dot Fabrin, Butik Gitte, Louis Nielsen, Østjyske Bank og Den Danske Bank. Når man er kommet over målstregen, skal man trække væk fra målstregen, for der kommer løbere, som har meget fart på. Og det kan ikke være lang tid før, vi får den næste løber i mål, som har løbet den næstlængste distance. Og 370, du får en spurtpræmie. Også sponsorgaver for Nordea, Abelsko, Fleur, Seeds, Paris og mig, Bar Nord, Henrik Ørsnes, Jutlander Bank. Og jeg synes, at 289 skal have en spurtpræmie også, ham den unge mand i Barcelonas trøje. Og der kommer en far, der er blevet overhældet af hans datter. Det er pinligt. Han er medlem af en løbeklub. Det var John. Kan vi få en spurt blandt jer tre, der kommer løbende nu? Det kan ikke passe, at I ikke har noget overskud tilbage. Det havde de. Og nummer 134 med refleksvest. Og det var bymarken på overvinket. Alle jer, der står foran målstrengen, I skal lige trække væk. Jeg har godt lige Victor Alexander Christensen. Kan du lige komme herop? Og vi har den første løber i mål på blå rute med nummer 777. Og jeg tror, at Søren han kan give os navnet på ham. Det var Carsten Hammer Sørensen, og han løber på 25.40. Det er en meget flot tid. Det er tæt på løbsrekord. Næste løber i mål med blot nummer. Det er nummer 858. Og det er Søren Kjeldgaard, og Søren han løber på 26.11. Og der har vi fælles hold der, 214. Og der var igen en mor med børn. Og der kommer en mere, den næste på det, den blå rute. Det var Mads Blom, han løb på 26.36. Og han har fået det hurtige kostyme på i aften. Han var fra Himmerlands Idrætsefterskole. Han skulle lige have givet den 7 gram mere, så har han overhalet lærerne, der gik op på 3 km. Kan vi få nogle spurter nede bagfra?
tror, at løber nummer 34, hun tager lige mor der over målstregen. Hun kan lige få en spurtpræmie, altså ikke moren, men datteren. Du har en stor løbefremtid foran dig. Og der kommer en kravlende over målstregen. Det har været ekstremt hårdt på den der... et eller andet dyr, uden hoved. Og der kommer en i orange trøje, spurgt dernede bagfra. Kom nu, orange! Og det var med nummer 852. Du får lige en præmie. Du får, jeg tror det er tørre sokker. Det var en der to par sokker. Vi venter nu på den hurtigste kvinde på 7,1 km. Og det er dejligt at se alle jeres smilende løbere, på trods af at I har præsteret hårdt på ruten, er der stadig plads til smil. Og der var et kendt barn, som overhældte sin far. Husk nu, I kom i mål, og I er godt svedet, så træk ned til Café K. Der kan man købe noget og gøre ned ved... Nordea, der er gratis frugt og vand, hvis vi trækker nedad. Nykredit, tak. Ja, så siger vi nykredit. Bank er blå. Der har den prikkede bjergetrøje på. Hun skulle have løbet meget længere distance så. Der er jo ingen bakker på den der rute på løbet. Der kommer nummer 780 løbet med den. Og han bliver også overhældet af datteren. Ja, tag og give løberne en hånd. Klap dem i mål. Det er de brug for. Og jeg tror, løber med nummer 7 skal have en spurtpræmie. Hun har virkelig givet den gas. Hun er lige ved at falde over målstregen. Rute har nu været ude i 36 minutter og 57 sekunder. Der kan ikke gå voldsomt lang tid før den første er i mål. Og så har vi en kvinde i mål fra 7 km med 865. Ja, jeg kan også se Christine. Christine vandt sin gruppe. Hun har løbet på 30.12. Og der har vi den hurtigste herre på den lange distance med nummer 1171. Han kom ind i 37-27 cirka. Og vinderen det blev Jesper Skak, og han er løbet på 33-53. Og det var Jesper Fagerskov, der kom ind. Og han er jo en af Danmarks hurtigste løbere. Og Jesper kommer jo helt fra Herning af for at løbe det her løb. Det er rigtig dejligt, at vi også kan få den absolute elite tæmmet op sådan et sted her. Vi vil godt bede alle jer foran start og måde træk bagud, så dem der kommer i mål, de har frit løb ind. Og hvis man trækker rigtig langt bagud, så kan man gå lidt længere ned, så er der gratis frugt og vand, hvis man trækker ned bagved. Og det er jo nede ved Nykredit, som er løbets hovedsponsor. Og man må sige, at Jesper Fagerskov har ubetinget slået løbsrekorden med hans fantastiske tid på lige knap 34 minutter. Og der var spurtopgør mellem to løbere.
Det var næsten dødt løb. Men Preben. Og Vibeke. Vi kan sige som en bonus, at Jesper Fagerskov, han løb en kilometer tid på 3 minutter og 11 sekunder. Det er meget imponerende. Jeg synes, at 747 skal have en stor præmie, når han nu har samlet hans... unge løbere fra julemærkehjemmet. Det er dejligt, at de møder op igen i år. Vi skal lige have det til at trække.